Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal Mit navn er Ana og hvis ikke du allerede følger mig, så synes jeg helt klart du gør det Like den video og så klokken til, så du får en information hver gang jeg lægger en ny video op Og i dag der er vi simpelthen tilbage inde på Star Det og inde på Star simpelthen hjemmeside Fordi i dag der skal vi så altså tjekke den helt nye spilopdatering ud Så lad os se hvad der er os i vente denne uge Tilbage med en bazaar Hej Star familie, et velkendt ansigt af at vende tilbage sammen med basen. Heste på Jorvik hos Starshine Range gik mor at Dea er at vende tilbage med sit western tema. Heste på Jorvik løb til Starshine Range. Find ham uden for porten til arenaen for at begynde at tage et løb rundt på ranten med dine trofaste ganger. For at deltage i løbet skal du ride på en Mustang eller en Apollosa af hver generation eller en tennis walking horse. Alle magiske versioner af disse racer er også velkommen. Bazaaren er tilbage. Vil du have et ny firebenet ven med hjem til en nedsat pris? Bazaaren er tilbage i morgen og tilbyder nu disse fire racer til salg. Tragener, Haflinger 3. generation, Mustangs 3. generation og Araber 3. generationer. De er kun nedsat i Bazaaren med undtagelse af en Araber og en Mustang, som også er tilgængelig i morglagens stallen til en nedsat pris. Okay... Efterårsbladet sæt. Mix og match med dette nye sæt til hest og rytter, inspireret af farverige efterårsblade, der blæser i vinden. Hestens udstyr er også dekoreret med en lille gennemgående bladknap. Er du klar til en hyggelig strikket sweater eller en stilfuld læderjakke? Valget er dit, du finder varerne i global butik. Og kommer i næste uge, det er blevet tid til den uhyggelige begivenhed af dem alle. Uh! Okay, men så er det lidt i tvivl, gør, fordi sådan, hvornår forsvinder det her så? Hmm, jeg er sådan lidt i tvivl om, hvor der, om det her middelalderfestival noget sted er der, I don't know, men lad os have en på Star og se alle de her opdateringer, der er kommet. Okay, vi er simpelthen online, og vi skal lige ringe os hjem, for jeg tænker lige, vi skal have fundet os en Apollosa eller en Mustang, så vi kan prøve det her løb af, som ligesom er, øh, hvad hedder det, er kommet her i Stars and og jeg er så lidt nysgerrig på, om det er der middel eller noget. Ej, det er der stadigvæk. Fedt, mand. Jeg undrer mig, altså, sådan, er der nogen, der ved, hvornår det forsvinder? Fordi det er sådan en lille bitte smule nysgerrig på, sådan at vide. Øhm, ej, jeg, altså, sådan, hver gang jeg går ind i den her stallik, så er jeg i chok over, hvordan den ser ud. Nå, vi skal have fundet en apollosa eller en mustang. Og jeg ved ikke, det ikke, øhm, hvordan mine de ser ud. Uh, jeg ved, jeg har en af hver. Så, er det en apollosa? Ej, hey, en apoloser Det er chocolate fairy. Oh my god. Hello girl. Det er simpelthen dig, der får æren af at komme med til en lille ridetur i Starshine Ranch i dag. Men det er fedt, og det her middelalderfestival, det er har stadigvæk. Hvis der er nogen, der ved, hvornår det udløber, så skriv det gerne i kommentaren, fordi jeg er lidt nysgerrig på, vi ved, hvornår det er. Men de må jo sige, hvornår det er ved at være tid. No, anyway, vi skal en tur til Starshine Range, og vi har fået en belønning her. Oh my god! Thank you! Det snupper vi, og så skal vi til Starshine Range. Okay, vi har simpelthen løbet her. Lad os se her. Howdy! Navnet er Gita Morgade, og jeg er en af de grundlæggere af HPJ Fokus Vedløbende. HPJ er en forkortelse af Heste på Jorvik, hvis du ikke vidste det. Det er en lille organisation, der startede for noget tid siden for at ære vores smukke heste her på Jorvik. Mine venner og jeg afholder disse fokus for bestemte hesteretter eller raser med ens egenskaber. Vi synes, det er en perfekt måde for folk at mødes og være fælles om deres kærlighed til deres heste. Denne gang har vi en vild ridetur gennem naturen her omkring Starshine Range. På at prøve løbet skal du deltage med en Mustang, en Apollosa eller en Tennis Walking Horse. Hvis du vil deltage i konkurrencen, så kom og snak med mig eller tag en ven med og start et løb ved at tilmelde dig på opstatstavnen her ved siden af mig. Okay, jamen jeg vil gerne tilmelde dig, eller tilmelde mig. Jeg håber at se dig med i løbet snart. Jamen også mig, jeg er klar. Du kan deltage i dette løb med en Mustang, en Apollosa eller en Tennessee Walking Horse. Er du klar? Lad os komme i gang. Jeg er mega klar Og min hest får altså 500 XP. Så det er lækkert, at Chocolate Fairy lige kan øh, få en lille bitte smule XP, så den kan komme i level 3. Og nu må jeg normalt ikke ride de her pæne heste, fordi at jeg er ligesom øh, i gang med det her halvøjse, hvor skal træne grimme heste. Men øh, nu var Chocolate Fairy er jo lige heldig Fordi det var den eneste apelose, jeg lige øh, fandt Og ikke øh, yeah, for at få den her med i løbet Nå men anyway vi er i gang med det her løb Og jeg tror umiddelbart det er et nyt løb Jeg synes ikke jeg har prøvet det før Er der nogen der ved at det har været på startstil før Så må I gerne skrive det Det er godt at jeg ikke lige har været så aktiv i den periode Og derfor ikke har prøvet det Men øh, sådan umiddelbart så føler jeg ikke at jeg har prøvet det før Så det må jeg næsten ikke have gjort Men det er et meget hyggeligt løb Og jeg elsker hvis man ikke det får 500 XP for hver da man tager det, det kunne være mega luksus, hvis man fik det. Fordi så, øh, altså, det giver bare meget, at man får 500 xp. Det gør det altså. Det er, det er luksus, når det er sådan. Og hvad er det så, så plejer han at være her i et par uger. Er det sådan en måned, han er her, hvor man bare kan ride rundt og chille med det her løb øh, hver dag i en måned? Jeg ved det ikke. Men han er i hvert fald kommet hertil, og det er et mega hyggeligt og altså, sådan forholdsvis nemt løb. Var, var det færdigt? Nej, det er ikke færdigt. Vi skal lige ind og lave nogle forskellige ting herinde. Okay, det er sådan total ponykæm, det vi er vi i gang med. Wow, okay, vi skal herover. Okay. Øhm, jeg er ikke så god til de her nyløb. Jeg bliver altid mega forvirret over dem. Øh, det er godt nok et langt og faktisk lidt forvirrende løb. Men nu ligner det. Altså, vi er ved at være færdige. Vi rider nemlig ind på over målstrengen. Der. Sådan der. Oh my god, hvordan har Siret fået en kylling med på tur? Oh, oh my god, den er sød. Jeg vil også have en kylling. Hvorfor har jeg ikke en kylling? Oh my god. Nå, lad os se her. Det var fantastisk at se at din hest fyre af. Kom bare tilbage til, når du synes. Men husk, at det løb ikke bliver her så længe. Okay. Jamen, u uh, og så kan vi lige få Chocolate Fairy i level 3. Ej, oh my god. Chocolate Fairy. Åh, du fortjener det. Nå, jeg, nu når vi er her, så tager jeg bare lige det her løb en gang mere. Og mega lækker, at man får altså 500 XP for hver gang, man tager det her løb. Og det tager kun 1 minut, og ja, 30 sekunder tog det cirka at løbe. Og jeg rider jo en hest, så man kan gøre det måske et, et minut, I don't know, hvis man også lige kan finde noget løbet. Jeg ved jo ikke helt, hvad jeg laver. Så jeg elsker, når der kommer sådan nogle anderledes løb. Det er også bare, at jeg har en periode. Jeg er ikke så god til taløbne, Hvis jeg nu boede i Starshine, kunne det være, at jeg var lidt bedre til det. Men... Øh så må jeg bare komme hen, øh, men så skal jeg selvfølgelig, over det kan jeg selvfølgelig ikke, så skal jeg ride den her. Og det går jo ikke i forhold til mine, øh, hvad hedder det, de her cirka med træne. Jeg mangler jo stadigvæk at træne syv heste. Men Sparkle Water, min grimme, grimme haflinger, den er snart i level, så det er bare mega fedt. Men nu bliver jeg lige færdig med det her løb her, så vi kan komme videre. Og så er det næste, vi skal se, det er det her nye outfit og de her nye sets, der er kommet. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad der er kommet. Noget efterårs outfit. Og øh, så skal vi til sidst ned og se de her heste, der er på til og se øh, se hvad for nogle jeg ejer, og om vi skal have nogle af dem. Jeg ved ikke, hvor længe Bazaar'en er her. Det er sikkert kun en uge. Jeg føler ikke, det plejer at være så længe, men der, jeg synes ikke, der stod noget om, hvornår det udløb. I don't know. Det, det er der måske nogen af jer, der ved, eller så, øh, så har jeg fået det videre, og jeg har bare glemt det, fordi min hjerne ikke lige vil samarbejde med mig. Jeg ved det ikke. Men nu er jeg ved at være færdig med det her løb, og øh, så skal vi altså kigge på det her mega flotte, forhåbentlig flotte øh, efterårslug, der er kommet her fra Star Star Star, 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 Stable. Det er det, jeg prøver at sige. Okay, giv mig XP'en. Sådan der. Så fik jeg også min hest i level 4. Det er mega fedt. Sådan der. Okay, men ikke mere sniksnak om det. Nu skal vi altså ind og se det nye outfit, der er kommet. Okay, der er kommet sådan nogle her underlag. Og det var jo også det underlag, der kom dengang, der var regnbuffestival. Altså ikke lige det her, men det her med det strikkede. Og mm, jeg synes, det her, F, det her det er mega flot, det er orange. Det her, det er ikke lige noget for mig, men det her kan jeg faktisk ret godt lide, dog jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om, at det er sådan en strikket outfit, det ligner sådan det strik, um, det ved jeg ikke, om det er, men det ligner det ret meget, men jeg kan faktisk ret godt lide det her orange, så er der kommet nogle rødbrune gamasjer, det ligner, der er noget rød på, der er kommet et nyt hovedtøj. det er faktisk meget cute, så er der kommet en sadeltaske. Den er faktisk virkelig cute. Og så er der kommet en sadel, og den er simpelthen rødlig. Men jeg føler ikke, at sadlen passer sådan til resten af outfitet, så det ser sådan lidt, øh, måske lidt noller ud, vil jeg sige. Men øh, underlaget, det var sådan noget, jeg godt kunne finde på at købe. Måske også sadeltasken. Jeg ved bare ikke med resten jo hovedtøj kunne jeg og gemasjerne. Men sadlen, den, den, den er ikke lige noget for mig, vil jeg sige. Jeg synes ikke, det passer til, at den er rød og sådan noget. Nå, men så var der, uh, der er mega meget herinde. Oh my god, de her sko, de er fede, mand. Ej, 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 de er flotte. Dem er jeg nødt til at købe, jeg kan ikke lade være. De er mega flotte, de ser ægte ud. Oh my god, tak, jeg købte en gensand De ser mega ægte ud. Det ser mega sejt ud. Cool, mand. Nå, så er der kommet sådan en hat her, og så elsker sådan en hat. Prøv at se. hvorfor har jeg en blå tut på hatten? Det tror jeg ikke er meningen, jeg har det. Er det det? Øh, uh, nej, den skal være orange. Okay. Nå, men mega fedt med de der hvide sko. Så er der kommet, jeg ved ikke, hvorfor den er blå. Så er der kommet en brun hat, en sort hat. Så er der kommet nogle nye bukser. De er nice. Og de er også i lys her. Mm, ej, der er simpelthen hjerter på numsen. Ej, sjovt. Øhm, nå, så er der kommet den her jakke. Uh, den er faktisk meget cute. Altså, sådan, ikke lige noget, jeg sådan umiddelbart ville lade på. Og så er der kommet den her. Jeg synes, den bliver lidt for lang og sådan noget. Men ja, den her er meget cute. Og så er der kommet to trøjer, der simpelthen matcher til underlagene, der var før. Og øh, det her, det er sådan det, jeg måske bedst kan lide. Men jeg ved ikke helt, om der er nogle af de her ting, jeg sådan, virkelig gerne vil eje. Udover de her mega seje sko, jeg har købt. Prøv lige, lad os lige tage dem på. De ser jo mega seje og mega realistiske ud. Det her, det ligner jo sådan en ægte kondisko. Fedt mand. Eller en ægte sneaker, eller hvad vi skal kalde dem. Øh, fedt mand, det ser totalt cool ud. Nå, nu vi kigget på to dele af opdateringen, ud af tre. Vi mangler den sidste, vi skal nemlig en tur til morgenen, hvor basaren holder til. Og jeg kan forestille mig, at det er måske kun er en uge, de har de på tilbud, men jeg ved det faktisk ikke. Nå, men der burde også... Åh, øh, oh, oh, jeg skal lige se, er der noget af den her butik, jeg har fået? Jeg føler nok... Ej, wow, hvornår er det her kommet? Det er cute! Det er mega cute, det her. Ej, det er flot. Og så den her taske. Ej, cute. Nå. No. Okay, de sagde et eller andet. Jeg forstod ikke hvad de sagde. De sagde, der var kommet noget herinde, der på tilbud. Er det araberen, der på... Den her araber, den er på tilbud. Ah, den sorte araber der er på tilbud til 500. Og så er... Øh, hvad for en var mere på tilbud? Var der ikke to her, der var på tilbud? Uh, araberen og hvad for en... De øh, måske var det bare araberen, der var på tilbud her. Ja, yeah, okay. Nå, men hvis man vil have en rapper, der er sort, så er den her på tilbud lige nu til 500 Starcranes. Nå, men nok om det. Vi skal videre op til bazaaren og se, hvad for nogle heste, der er i vente. Jeg ved ikke, om det er alle fra resten, eller om det kun er specifikke. Jeg synes, de sagde noget med en Mustang, der også var på tilbud. Den står måske i Starshine. I don't know, man. Men nu skal vi op og se her, hvad for nogle heste, der er på tilbud i dag. Okay, så vi har simpelthen araberen, og det er alle araberne, der er på tilbud. Lad os se, jeg mangler den her, jeg mangler den her, jeg ejer den her, jeg ejer den her, jeg ejer den her, jeg mangler den her, den kan jeg faktisk godt lide. Så mangler den her, den har jeg ikke brug for, den ser sygt tynd ud, hvad sker der? Så mangler jeg den her, og jeg mangler den her. Okay, der er simpelthen to sorte raber. de ligner da hinanden på en prik. Altså, okay, er der nogen, der vil fortælle mig forskellen? Øh, det er da ægte den Helt samme hest. Okay, vent, der er forskel på halen. Stop, hvad er forskellen? Jeg ved det ikke. Jeg føler, at den ser identisk ud. I don't know, man. En eller anden, hvad er forskellen? Nå, så er der simpelthen også sådan en her på tilbud. Den er simpelthen sat ned til 400, der ejer den her, den her, den her. Den ejer jeg ikke, den kan jeg godt lide, den vil jeg gerne have. Den der mangler også, den der ejer jeg, og den der ejer jeg. Så mangler faktisk kun de her to. Uh, fristende. Og så er der Mustangs på tilbud. Dem koster, de koster 600 nu, dem ejer jeg ikke særlig mange af. Jeg ejer den her, jeg ejer den her. Og jeg tror kun det er dem, jeg ejer. Jeg vil vildt gerne have den her. Ja, jeg ejer vist kun de to. Åh, oh, jeg ejer også den her. Jeg har simpelthen tre Mustangs. Okay, LOL, det vidste jeg ikke engang, jeg havde. Øhm, nej, det er fordi, det her det er den samme. Jeg har kun to. Hvorfor viser den den samme? Det var da mega mærkeligt. Oh my god, den her, den er cute, man. Oh my god, den kan jeg virkelig godt lide. Den er flot. Og sidst men ikke mindst, så er jeg haft på tilbud, og der ejer jeg simpelthen, jeg ejer ikke den her, men jeg ejer den her, den her, den her, nej, wow, jeg mangler to haflinger, den her, den her og den her er, så jeg mangler kun to af haflingerne simpelthen, og de bliver tilbudt til 500. Men jeg siger pænt, nej tak til det. Hvis jeg skulle købe nogen, så kunne jeg godt finde på at købe den Mustang, der står der. Men øh, fedt med noget tilbud. Derudover så kan man bare få noget mad og sådan noget. Der er ikke så meget andet her. Jeg, jeg kunne forestille mig, at det var en uge, så hvis du overvejer at skulle købe en hest, så er det nu, du skal slå til, mens der er et tilbud. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her opdatering. Vi har tjekket det hele ud, og vi har fået de her mega seje nye sko. De er bare mega fede. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige at tusind tak, fordi I gør med. Husk at like, subscribe, og så altså klokken til, så at du får en option, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.